Tiens, tu regardes ton mât, ton rocheur qui... Teaterforestillingen Angkut-Divik er god stemning. Lidt skæld ud til folk med hvide vinger, nogle dybe trommeslag fra Grønlands urkultur. Det er historien om den grønlandske mand Angkut-Divik. Hvordan er han? I gammel tid så var det fangeren, han skulle ud og fange, og så kom han hjem med maden, og så var det kongen, der lavede det. Sådan er det jo ikke mere. Vi er meget, meget fleksible, hvis man kan sige det på den måde, at vi tager alle mulige roller. Og vi er heldige, vi har en masse stærke kvinder også. Ja. Mm. Jeg er træt af at skulle forklare mig. Kan du ikke se det i mine øjne? Eller høre det i min gebrokken dansk? Jeg gider ikke snakke med dig. Hvis du smiler en gang til, jeg sværger, jeg plukker dine gridhvide vinger. Fri mig på dine vinger. Du kan alligevel ikke flyve i stormen. Lad mig være fri for dig. Fri mig for din egen skyld. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. I need to like water in my lungs. Hvordan er det, når jeg nu tager op til Grønland og får et job? Det gør jeg ikke, men hvis man lever det. Du kan tage op nogle ord, som du lige ser måske forkert, og så griner vi lidt, men det er ikke ondt ben. Vi griner meget. Uanga. Jeg. Uanga. Uanga. Atarakpunga. Atarakpua. Ambjørn. Ambjørn. Ja, jeg hedder Ambjørn. Ej, jeg fik siddet på panden. Men det lyder meget godt. Det lyder rigtig godt. Det lyder rigtig godt. Ha-li-ari-dama Ri-ma-ba-ti-gi-ni-ar-ti-gud